Arbejdsdagen her hos Lolks, den er rigtig god, fordi jeg har en masse spændende opgaver og nogle rigtig gode kollegaer. Vi får lov at se tingene helt fra start og så til montage, hvor de bliver brugt i den virkelige verden. Min arbejdsdag her hos Lolks, den er meget ligesom Simons, vil jeg sige. Men som lærling der får vi også lov til at lave mange forskellige ting. Vi får lov til at komme på montage til udlandet og får lov til at svejse en masse herhjemme i værkstedet. Så jeg synes, det er et rigtig fedt sted at være. Som lærling her hos Lolks, der har vi gode muligheder for at udvikle os, fordi vi får lov til at komme med ud på montageopgaver og får lært meget ved det, hvordan vi skal montere og få nogle gode tricks. Og så får vi lov til at svejse en masse fede opgaver, og vi får tilbudt nogle kurser af firmaet, så vi kan lave vores arbejde godt. Vi er erfarne medarbejdere, vi har mulighed for en masse forskellige efteruddannelser, både med svejsecertifikater og kurser af andre slags. Og det behøver ikke nødvendigvis være noget, der har noget med smedefaget at gøre. Det kan også være alt muligt andet, hvis vi har lyst til det. Sammenholdet her hos Lolks, det er noget helt særligt, fordi vi har en masse gode kollegaer, og vi hygger os sammen, og vi er meget hjælpsomme over for hinanden ude i værkstedet. Jeg er helt enig. Vi har et rigtig godt kammeratskab, og der er mange af os, der er rigtig gode venner uden for arbejdstiden også. Men alle kan gå til hinanden og hjælpe hinanden. Det er rigtig rart. Ja, det er faktisk lige meget, om man er lærling eller svend, så er det helt ens for alle herude. Så det er dejligt.